West med Power. Vi skal høre om noget uforklarligt, Jakob. Ja. Yeah. Noget uforklarligt, der er sket i dag, og noget uforklarligt, der er sket for Jesper i dag. Hej Jesper. Goddag. Jesper, hvad er det, du har oplevet i dag, som du ikke kan forklare? Det, der sker, det er, at jeg vågnede i morges klokken 2:30, og hørte en mærkelig lyd, og det lød som en ko. Og hvor bor du henne? Jeg bor i Voldum. I et hus eller en lejlighed? Eller? I Østjylland? Det er et hus. Der er ikke nogen lejligheder derude. Det er et hus. Det er et hus. Yes. Og er der nogen køer i nærheden? Det er der, men de er 5 km væk. Okay, fint. Eller sådan noget. Så det er ikke så tæt på. Og jeg hørte den her ko. Og det synes jeg var meget mærkeligt, som sagt, fordi der er jo ikke nogen køer i min omkreds. Nej. Og så hørte jeg udover det også en rivelyd, som om der var en, der gik og rev i noget rald. Og klokken var altså 2:30 om natten. Ja. Og det var der ikke nogen, der gjorde. Det synes jeg var rimelig uforklarligt. Det er også ret. Var koen også klokken 3 i nat? Ja. Var det lige det var samme tid, at det skete? Det var fuldstændig samme tid. Var du ude og kigge og lede? Jeg skulle ikke lige stå helt op, så jeg kiggede bare lige ud af vinduet. Var det en drøm? Der var jo ingenting. Spørger det, Jesper? Ja, er du hjemsøgt af en ko? En zombie-ko måske, der var rundt om natten. Andreas, kan du forklare, hvorfor det her skete for Jesper? Hvorfor der er køer i Voldum klokken 3 om natten? Nej, det kan jeg da på ingen måde forklare. Det kan jeg heller ikke forklare. Det betyder én ting. Så er der bingo! Tak. Det var godt nok mærkeligt, Jesper. Ja, det er godt nok. Jeg skal lige høre, Jesper. Voldum, er det østjyske Voldum? Det er det østjyske Voldum, Du spiller i grønne fodboldtrøjer? Det gør jeg. Har vi nakke, eller hvad? Lange IK. Du ved, det er der, man kommer ind for at få noget klask, når man er fra Voldum. Jeg blev kaldt for Lango. Jeg er Voldum-bøsse derude engang. Okay. Okay, det var jeg kom til at slå ind i hovedet. Jesper, tak fordi du ringede ind. Så fik vi bingo. Nu skal vi overleve med ukendt kunstner, så er der på 3 nyheder, og så er vi tilbage bagefter.